Vi er på et jobmesse hos Dekra for første gang i dag, for at se, om vi kan skabe kontakt til nogle nye kommende chauffører. Jeg håber jo på, at der er masser af arbejdsgiver til stede i dag, at jeg får etableret en aftale med en arbejdsgiver. Ellers skal du også tale med Verdis. Nej, så godt lige. Jeg tager mig lige på at ja. Sabina eller David, som er driftleder derude, ikke? Jeg håber på at få ud af at deltage i det her, det er at kunne snakke med en masse forskellige mennesker. Der er mange forskellige grene inden for lastbilsbranchen, hvor man ikke normalt tænker over, så jeg kan se, at jeg har mulighed for at se mig lidt omkring herinde og søge et arbejde. For Frederiksberg Kommunes Jobcenter, der er det vigtigt for os, at vores borgere er repræsenteret der, hvor der er størst mulighed for at komme i arbejde. Og med Dekra Jobmesse, der er der rigtig gode forudsætninger for dem at få gode samtaler med arbejdsgiverne. De er jo alle sammen repræsenteret herude inden for den branche, vi søger i transport, lager og logistik. Det har længe været svært at få kontakt til aspiranter til jobbet som taxichauffør, og det føler jeg virkelig, at jeg har fået i dag, så det er jeg meget glad for. Og jeg synes, det er et fint initiativ, at Dekra laver sådan en jobmesse for arbejdsgiver og arbejdstager kan mødes. Ja, du skal også ud af det. Ja, flot mand. Flot mand. Værsgo. Tak. Værsgo, du. Tak skal du have. Jeg har synes faktisk, at jeg har fået mange ting ud af jobmessen. Jeg har snakket med en masse forskellige virksomheder. Jeg har hørt, hvad de tilbød, og ja, jeg har faktisk også blevet kaldt til samtale et sted allerede nu, så det synes jeg er fedt. Det, jeg har fået ud af at være på jobmessen, er blevet skrevet op til chaufføruddannelsen, og har fået snakket med et firma, som kunne hyre mig, når jeg er færdig med grundforløbet. Jeg håber på, at jeg har fået et job. Jeg har fået en rigtig god kontakt i SCT Transport og har en aftale om, at når jeg er færdig på Dekra, så skal kontakt til dem.